husk altid på at være søde og rar og venlig til at like alle mine film. Hun er på YouTube, og jeg bliver rigtig glad, hvis I gør det lige med det samme, når I får tid til det. Og det er bare så fedt, så I ved det. Hvis I ikke overholder aftalerne.